Så står vi sammen med Karen Brødskov. Hej til dig, Karen. Hej. Karen, du har nu haft i noget tid haft tid til at vende dig til rollen som hjælpetræner ude i Aalborg DH. Hvordan har det været at komme uden for stregerne i stedet for at være inden for dem? Jamen, det er selvfølgelig en meget anderledes oplevelse for mig. Det er, at jeg er vant til at kan skubbe rundt med pigerne, bogstaveligt talt. Men lige nu, der skal jeg prøve at gøre det igennem kommunikation og prøve at fange den til træning og under træning på en helt anden måde, end jeg egentlig er vant til. Så på den måde, så er det virkelig, virkelig nyt. Du kribler ikke lidt for at komme ind mellem stregerne, eller hvad? Nej, jeg vil sige, at nu har jeg prøvet det, og jeg stoppede, fordi at lønnen simpelthen ikke var til den slags mere, skulle jeg snart til at sige. Men kærligheden for sporten er der jo stadigvæk, og jeg synes jo, vi har et forrygende mandskab og ting, man hele tiden kan arbejde videre med. Men nej, mig, det bliver det ikke ind mellem stregerne igen. Hvor føler du, kan tilføje noget hen som hjælpetræner som? Jamen igen, så har jeg en vis portion erfaring, som gør, at jeg ved, når tingene krasser, jamen, så er der måske nogle ting, man kan sige, som får spillerne vendt om igen, hvis man siger det sådan. Og der er nogle ting, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at aflevere videre til dem, som jeg kan se, at de mestrer. Så det der med at gøre dem endnu bedre håndboldspillere og se, hvad det egentlig kan bringe dem videre frem i livet, det er sådan nogle ting, synes jeg er spændende at gå og lege med. Der er Allan Heine, I har så været et makkerpar i et halvt år. Hvad vil du definere, der gør jer til et perfekt makkerpar? Jamen, det gør det, fordi vi er to forskellige mennesketyper, hvis jeg siger det sådan. Han er meget struktureret, og jeg er mere den, som nok kommer med nogle sjovere input, hvis man ser sådan på det, som træner og assistenttræner. Allan er dygtig på den måde, at han er virkelig god til at sætte tingene i kasser, hvor jeg nok er mere god til at putte noget ind i de der kasser og rode lidt i dem, sådan, så han kan sådan blande tingene lidt og komme med nogle forslag, og så kan han se på det og overveje det lidt. Så på den måde, så supplerer vi hinanden godt med, at vi er to relativt unge mennesker. Vi vil gerne have en god trup, forstående på den måde. Det er også nogle dygtige piger, vi har, men også der sidder nogle gode hoveder på dem, sådan, så vi også får det sjovt, både på banen og uden for banen, og det er vi begge to meget indstillet på. Så det der med, at du faktisk er kvinde i forhold til Anna Heine der, det gør vel også nogle fordele i forhold til holdet, eller hvad? Jamen altså, det er jo sådan, at som kvinde, der kan jeg jo få lov at gå ind i dameomklædningsrum, og det kan Allan Heine ikke. Så derfor, jo, så har jeg en fordel der. Det vil han nok også mene. Kan du sætte nogle ord på nogle af de værdier, som dig og Allan, I prøver at overføre til holdet? Jamen, som sagt, så har vi jo så et ungt hold, og det er jo dejligt, at man har et ungt hold, som er villig til at lære. Så derfor de værdier, som vi virkelig er ude efter, det er at få dem her til at blomstre. Det er jo virkelig at se, hvor meget vi kan lære fra os på en god måde, så de kan blive dygtige håndboldspillere, sådan, så vi ser dem videre frem i livet. Men af værdier, så synes jeg, at vi står inden for, når vi træner, så træner vi. Når vi har det sjovt, så har vi det sjovt. Sideløbende med dit job ude i Aalborg DH, der er du nede på Aalborg Sportshøjskole. Hvilke fordele og eventuelt også ulemper er der ved den kombination? Jamen, jeg ser faktisk kun fordel ved den kombination. Det er jo et forrygende arbejdssted. Jeg har to forrygende jobs. Aalborg Sportshøjskole, som også er en stor legeplads, som også er både elitepræget, men også, hvis man siger, folk, der også kommer for at blive dygtigere inden for forskellige idrætsgrene og prøve mange ting af. Så den kombination med, at jeg egentlig er aktiv begge steder og har med alle former for mennesker i hænderne, både dem, som er elite-minded og dem, som egentlig bare har lyst til at dyrke motion for sjov, skyld og narestreger, jamen det er jo en måde, som jeg også bliver klogere på og udfordret på hver gang, i det, at jeg ofte har med elite-folk at gøre, så prøver jeg også nogle andre ting. Så det, at man lever hver dag og lærer noget nyt fra alle vinkler og har med en masse mennesker at gøre, det er jo et drømmejob. Hvis vi så kigger på sæsonen, hvad er dine forventninger så til Aalborg DH i den her kommende sæson? Jamen, vi har lært nogle fælles forventninger for holdet, og vi har jo en drøm om i hvert fald at komme i slutspillet. Der skal mange ting til, for at det flasker sig, og der skal også en vis portion held, en vis portion klogskab, og så skal vi være dygtige til at spille håndbold. Så der er mange ting, der skal flaske sig, men det er jo ikke klart, at som gamle eliteidrætsudøver, så går man altid med visioner. Og en drøm, det er da også at vinde det hele. Men jeg vil også sige, at så skal vi virkelig også være heldige at spille rigtig godt håndboldspil med det her nye hold, som vi har støbt sammen. Men jeg synes aldrig, at der er mål, der er blevet sat for højt. Jeg tror, det værste det er, at vi har et hold, som sætter rigtig høje mål og har store forventninger til sig selv. Og det er jo en god målsætning at have, men det kommer også til at skal koste nogle kræfter nogle gange. Hvis vi kigger lidt på jeres træningskamp, så fortalte Allan Heine jo også, at I havde vandt en træningsturnering nede i Frankrig her for nylig. Hvis du kigger tilbage på opstarten, hvad føler du så, der skal forbedres på holdet, og eventuelt hvad kører allerede nu? Jamen, når vi spiller godt, så spiller vi godt. Og når vi spiller knap så godt, så spiller vi virkelig knap så godt.
Så på den måde, så har vi et rigtig lavt bundniveau, og det er sådan typisk, at man kendetegner en masse nye mennesker, der er blevet sat sammen, og man skal til at have tingene til at fungere. Så det vi faktisk er vores store udfordring, det er, at vi skal prøve, at når tingene bliver stresset, jamen så skal vi tage det med ro, og så skal vi bygge tingene op derfra igen. Og så er det simpelthen træningslokalet, der tæller, og så er det kommunikationen blandt spillerne. Hvor er det lige, man gerne vil have bolden? Hvor løber jeg hen, når man skal gøre sådan og sådan? Så der er rigtig mange ting at arbejde med at tage fat i. Siden en gang du spillede i dine lidt yngre år, hvis jeg må sige sådan, der vandt det danske damelandhold jo ofte guldmedaljer. I dag der er niveauet måske lige faldet en tand i når til semifinalerne i stedet for. Kan du se en udvikling i det kvindehåndbold, der er i Danmark i dag, i forhold til dengang du spillede, at det måske er faldet, siden resultaterne måske også er blevet lidt dårligere? Ej, jeg vil sige, der er sket en utrolig spring inden for dansk damehåndbold, hvis man ser det sådan. Da jeg spillede, der var tempoet slet ikke så højt. Fysikken behøvede ikke at være så stor. Og jeg vil sige, at der er sammenholdet jo på et hold, det er faktisk det samme, som det er dengang. At man har det godt uden for banen, så spiller man også godt på banen. Men det kræver virkelig meget mere at være en dygtig håndboldspiller nu om dagen, det at der også er så mange dygtige talenter. Og guldmedaljer, det er jeg sikker på, at de skal nok komme igen, for hvis man går rundt og kigger rundt i de danske damehåndboldhaller, så er der rigtig, rigtig stort potentiale. Så bare vent og se, så kommer det danske landshold også med igen. Til sidst her, I skal møde Randers i første kamp. Hvad er forventningerne til sådan en kamp? Jamen altså, Randers, de er jo favoritter. Sådan er det jo. De har et mandskab, de har spillet sammen med, nu har jeg også i hele sidste sæson. Men man kan vinde, og man kan komme rigtig langt på fight. Så det er vores opskrift. Så hvis du skal sælge til vores lyttere, hvorfor folk de skal komme ud og se Aalborg DH i den her sæson, hvad vil du så sige? Ja, der er så mange kønne piger på holdet, at de skulle faktisk tage at komme ud, både for at se noget godt håndbold og se på nogle gode piger. Så er jeg i hvert fald overtalt. Du skal i hvert fald mange tak, Karen, fordi du gad at medvirke, og alt muligt held og lykke med den kommende sæson. Jo, det var så lidt. Og det var så mit interview med Karen Brødsgaard. Hvad synes du? Jamen, hun er der netop, som du siger, lyder som en kvinde nede på jorden, og også har en masse på hjerte. Jeg kan sagtens... Og stort engagement, ja. Det er der ingen tvivl om. En stor personlighed. Meget åben. Jeg kan sagtens forstå, hun fortæller det der nogle gange, om at hun kan tilføje noget på den kant. Det er jeg sikker på, hun kan give pigerne et ekstra pift i den rigtige retning nogle gange, når de er lidt nede. Ja, hun sådan har også hun... en stor erfaring jo. Sådan virker hun på os drengene derude besøg hende i hvert fald tidligere. Ellers så kan jeg jo fortælle, at Aalborg DH selvfølgelig spiller her på lørdag den 3. Det er september hedder det, kl. 15.00 mod Sølvvinderne fra Anders. Det bliver noget af en opgave, men det hørte de jo også i interviewet, at det er ikke sikkert, man går derfra med en sejr, men de vil selvfølgelig gøre alt, hvad de kan. Og så derefter så følger der to yderligere kampe den 11. og 30. september ude i Gigantium, hvor man kan følge dem. Og man kan selvfølgelig, som du siger, se alting på deres hjemmeside, aalborgdh.dk. Yes. Ja. Katy Perry, nummeret Hacken Sack. Og Siv Frederiksen, du farer rundt, men kom indenfor. Ja, tak for det. Lige om lidt, så skal vi gøre et reklame, fordi der kommer et nyt program her på Radio Aalborg fra i morgen af, der hedder Fredagskvist. Det vil sige, det er faktisk ikke et nyt program, det er selvfølgelig et gammelt program, der vender tilbage. Og i studiet til at lede det, der har vi Morten. Kom du bare ind for også i studiet her. Vi lukker lige døren. Velkommen til, Morten. Tak skal du have. Morten, hvad er det for et program, du skal køre fra i morgen af? Jamen det er fordi, vi genstarter jo Fredagskvisten, som nogen måske ikke kan huske, hvor Bente og jeg tror det var Henny, der kørte. Claus, ja. Claus, det var det. Så... Det er jo meningen, at folk kan ringe ind her mellem 2 og 3, hvor quizzen kører, og så vinde en masse fede præmier. Så er vi ved at svare på nogle spørgsmål, vi stiller i radio. Ja, lige præcis. Og hvad hedder det? Hvad kan man vinde, for eksempel? Jamen indtil videre, der har vi sørget for, at man kan få nogle rigtig gode præmier, som der er koncertbilletter, der er billetter blandt til studenterhuset og huset. Og ja, måske. Så er der, også billetter til nogle restauranter og nogle gode og sjove DVD'er også. Jeg synes, det er helt klart, det er nogle præmier, der er værd at vinde i hvert fald. Det lyder da rimelig interessant. Skal du deltage, Siv? Du sidder her med julelys i øjnene. Ja, jeg synes, det er nogle voldsomt fine præmier, der er på spil her om fredagen. Jamen, der har været nogle søde donorer. Okay. Hvad skal man gøre for at vinde dem? Jamen, vi stiller jo et spørgsmål. Vi stiller sådan set en del spørgsmål. Man skal bare svare på det ene spørgsmål, vi stiller, så vinder man en af præmierne. Man skal ringe ind, eller hvad? Ja, man skal ringe ind på 98 12 50 00 for at ringe ind. Og så kommer du igennem, og så skal du svare på spørgsmålet. Svarer du rigtigt på det ene spørgsmål, så er du vundet præmie. Så det gælder altså om, at være hurtigt. Det lyder godt, men nemt. Er det nogle nemme spørgsmål, Morten, eller hvad? Ej, der er selvfølgelig nogle udfordringer i spørgsmålene, men jeg synes, det er til at klare. Vi vil jo gerne have med præmierne, så folk kan gå til weekend med en god præmie eller en god oplevelse. Det lyder fantastisk. Ja. Jeg har jo så ikke mødt din medvært. Shanna? Ja.
Så det bliver også hendes debut nu her på fredag, eller hvordan? Ja, altså hun var også lige med her i fredags, hvis nogen havde med der, og vi sad med Anders lige og reklamerede for det der. Okay. Men hun kommer også i morgen, ja. Så hvis nogen har lyst til at høre en sød pigestemme også, så kan de jo lige lytte med der. Det er i hvert fald en sød med, at jeg har været. Jamen, jeg vil også kun opfordre til alle lytterne at tune ind på Radio Aalborg i morgen, og det er klokken 14. 14 til 15.00, ja. Lige 14 til 15.00, så kom de også ud i æderen og hørte debuten på fredagskvisten og vinde en masse fede præmier. Og der hører noget godt musik også, selvfølgelig. Yes, der er rigtig god musik indimellem. Fantastisk nummer her fra Coldplay. De er generelt fantastiske. Ja, men det her, særligt det her nummer, det er faktisk ret vildt med. Og det er mig, der har valgt det. Ja. På ingen på kontoen der. Det trængte du vist også til, Anders. Ja, det kunne ikke gå værre. Jeg glemte lige at sige i forbindelse med Aalborg DH-interviewsen, at vi selvfølgelig også har taget nogle billeder. Vores fotograf Andreas tog nogle billeder, mens vi var derude, og både snakke med Allan Heine og Karen Brødskov. Og dem kan man selvfølgelig gå ind og se ind på vores Facebook-side, som hedder Fredagsbar med Siv Anders. Og så kan man blive fan af det hele og se en masse andre billeder og alt muligt. Og vi lægger også et link ud selvfølgelig til Aalborg DH's hjemmeside, så man kan læse nærmere om dem. Yes. Og senere her efter udsendelsen, så skal jeg nok uploade et album med de resterende billeder fra interviewsene. Ja, så der er noget at se frem til. Yes.